Jeg sidder med mit eksamensbevis. Jeg har lige bestået uddannelsen som metakognitiv psykoterapeut. Jeg hedder Pia Kallesen, og jeg er institutleder her i Sektor Center for Metakognitiv Terapi. I dag fejrer vi vores psykoterapeuter, som har gennemført deres uddannelse og er blevet MCTI-registreret, og danske psykoterapeuter inden for metakognitiv terapi. Jeg føler mig så godt kvalificeret nu til at gå ud og yde ordentlig terapi. Det bedste ved uddannelsen har været, at jeg ligesom har fået 2 i 1. At jeg både har lært metoden at kende og kunne bruge den i forhold til de borgere, som jeg arbejder med til daglig. Altså jeg virkelig har en metode, hvor jeg kan mærke, at jeg kan skabe nogle resultater og hurtigt. Jeg vil bruge det i min egen klinik, hvor jeg også er jordmor og har med rigtig mange at gøre, der er sårbare og også får reaktioner i forældreskabet, fødselsdepressioner. Der er metoden rigtig effektiv. Jeg føler, at jeg er et sted, og har jo oplevet igennem uddannelsen, at være et sted, hvor jeg rent faktisk kan være med til at gøre en forskel for andre. Det har sgu nok været det hele værd og det bedste. I og med, at jeg har lært den her metode at kende, har jeg jo ikke kunnet lade være med også at bruge det på mig selv. Så jeg kan virkelig også mærke, at jeg selv er en anden person, end da jeg startede. Altså, jeg har været på en vild rejse, hvor jeg bare har lært mega meget, både om alt det metakognitive, men også om mig selv, synes jeg. Og selv praktisere de her metoder. Herop til eksamen for eksempel, jamen der har jeg virkelig alle de tvivlstanker, der kan komme med i forbindelse med sådan en eksamen, dem har jeg virkelig øvet mig på at være afkoblet fra. Velkommen til, og stort tillykke! Nu er I psykoterapeuter! Woohoo!